Festtøjet, de har fundet en, eller Thomas i hvert fald, som vi ser på det nu, har fundet en Lindberg Havit. Normalprisen er 2500, den kører på tilbud hos tøjeksperten i øjeblikket til 2000 kroner. Lindberg skjorte og livrem. Så enkelt og smart kan det gøres. Det er fra tøjeksperten. Og Leo har fundet en lækker Morgan blazer, der koster 1000 kroner. Morgan skjorte og en lækker Sunwheel herrebuks, lærredsbuks til 800 kroner. Men klassisk tøj, smart tøj, det er tøjeksperten. Vi gik lidt hånd til Leo og til Thomas. Det var næsten afslutningen på vores lille modeshow, men jeg synes lige, at hvis vi klapper rigtig højt, så får vi alle vores lokale modeller ind på podiet igen. Vi står sammen. Og vores 4 sukkerpiger har en lille gavepose med, og det er fra Hårshoppen. Og det var afslutningen på vores lille modeshow her i år. Det var Lena, det var Tina, det var Anneline, det var Charlotte, det var Leo, det var Thomas, og det var Erik. Vi giver dem en ordentlig klapsalve og siger tak for deres indsats. Men inden vi lige slutter her, nu får vi lige modellerne ned af catwalken, så skal jeg lige høre efter, er der nogen af jer, der følger en lille smule med i håndbold? Det var ikke mange, der gjorde. Vi har jo faktisk en af vores tophold, som den anden OB og KN